publikum, familie, venner, bekendte, fans, gamle garder og andet godt folk. Velkommen til Skælskør Marinegards 50-års jubilæumskoncert. I denne tid, hvor vi skal passe på hinanden, vil vi bede jer om at blive siddende under hele koncerten, og lige så snart koncerten er slut, forlade hallen ud af de åbne indgange. Ja, vi er rigtig kede af, at Søværnets Tamburkorps, de kunne altså ikke komme, da de er sendt hjem på grund af for arbejde. Men derfor så har vi fornøjelsen af at underholde her til eftermiddag. Vi skal blandt andet høre noget fra vores superhold, der sidder derovre. Så skal vi høre noget fra superholdet, der kommer til at spille her. Noget juniororkestret hedder det. Noget fra trommekorpset og så fra orkestret. Så vi håber, I vil synes om det, og så velkommen. Så har vi nogen, der skal præsentere det første nummer. Der bliver lige spritet af. Det næste nummer, vi skal spille, er Captain America March. Marchen er temasangen til actionfilmen Captain America The First Avenger, og den blev skrevet i 2011. Filmen handler om en anden verdenssoldat, som bliver til den her supersoldat, som skal redde verden, sådan kort fortalt. Ja. Så her kommer Captain America. Det næste nummer, vi gerne vil spille, det hedder Soul Vaccination. Soul Vaccination er lavet af bandet Tower of Power
i 1999 og udgivet som et album i det, som hedder Live. Albumet er skrevet i Kalifornien under deres verdensturné i 1998. Så her kommer Soul Vaccination. Nu er det trommernes tur. Det nummer, trommerne skal spille, hedder Jussi Marsh. Jussi Marsh er skrevet af vores egen trommeinstruktør, Anders G. Carlsen, a.k.a. Onkel Anders, i 2014. Titlen er en forkortelse af navnene på de 2 elever, han skrev den til. Nogen tror, det er noget med juice at gøre, men det har det ikke. Men her kommer Jussi Marsh.
Ja. Det næste nummer, det bliver spillet af vores juniororkester, som er over i venstre side. Og de skal spille Oles nye autobil, som er skrevet i starten af 1900-tallet. Ja, det passer nok meget godt. Og det er udgivet flere gange af forskellige kunstnere, blandt andet i 2008 af Kim Larsen. Undervejs i nummeret, der vil de hver have nogle små soloer, så tag godt imod juniororkestret med Oles nye autobil. Så vil de spille et nummer mere, som er også deres sidste nummer. Og det er et nummer, der hedder Let's Begin. Let's Begin er det første nummer i melodibogen Blåstokket. Ja. Så jeg synes, jeg kan give en kæmpe hånd for juniororkestret med deres sidste nummer. Ikke Kenneth. Det vil Kenneth eller Victor godt have lov til at sige. Den hedder igen Udbult. Så giv en kæmpe hånd til juniororkestret med deres sidste nummer. Det næste nummer hedder Cherry Pink and Apple Blossom White, men det bliver også kaldt Gummy Mambo og 2 andre navne, som vi ikke kan udtale. Den var nummer 1 på Billboard, som er den amerikanske version af Boogie-listen. Den var et meget populært nummer i 50'erne. Nummeret blev også brugt i filmen Underwater fra 1955,
hvor man kan se Jane Russell danse til. Ja, og så lige lidt bonusinfo, fordi vores kære dirigent, han har selvfølgelig også haft spillet den her lille sang, som vi skal i gang med. Så hvis I gerne vil høre en okay præstation, så skal I skynde jer på YouTube efter vi er færdige. Og så, hvad er det så, Kenneth? Hvad hedder den? Cherry Pink, også af Skarten, skal I bare ind og finde. Og så kan I finde ham. Men i dag, der er det Helena Gutmann, som skal være vores første solist. Så byder hjertelig velkommen til hende. Og så klap rigtig meget. Hun er rigtig dygtig.
Så er vi nået til det næste nummer, som hedder For Evigt. Og det er skrevet af Volbeat, nuværende bestående af Michael Poulsen, Jon Larsen, Rob Cardiano og Kasper Bøje Larsen. Og det er arrangeret af André Jensen, også kaldt Snuden. Nummeret blev udgivet i 2016, og det blev rigtig hurtigt et hit. Sangen er en duet mellem bandets forsanger Michael Poulsen og Johan Olsen. Teksten er både på dansk og på engelsk. En udgave udelukkende på engelsk med Poulsen som eneste vokal blev udgivet i Nordamerika og hedder The Bliss. Sangen er skrevet af gruppens primære sangskriver Michael Poulsen. Den er indspillet i hans studie med Jakob Hansen som producer, ligesom gruppens øvrige udgivelser. Ifølge Poulsen handler sangen om at huske de gode ting i livet og fejre dem, da ingen andre ved, om der er et liv efter døden. Så her kommer For Evigt.
så er vi nået til Dragonerum March, som er et trommemarch. Og det er skrevet af også vores egen instruktør, eller trommeinstruktør, Anders G. Carlsen, i foråret 2020. Så det er faktisk første gang, at trommekorpset spiller det foran publikum. Titlen den har skabt store forandringer blandt trommekorpsets medlemmer. Der blev for eksempel gættet på, at det var noget med en elektrisk drage og noget meget andet, men det er blot Marinegarden stedet bagfra. Ja, titlen er ikke det eneste mærkelige ved marchen. Altså en traditionel march, det går i en 8-dels taktersperiode. Men et Dragonerum er 9-takters periode, så her kommer et Dragonerum. Hej. Det næste nummer, vi gerne vil spille her, det er intromusik til filmen Top Gun, derfor hedder nummeret Top Gun. Filmen den er instrueret af Tony Scott, og der er blandt andet skuespillere som Tom Cruise med i den. Det her arrangement der er så lavet af Dennis Andersen. Og så har vi faktisk en solist, og det er Kirsten. Kirsten, er du klar? Ja, der gør. Jamen, så kommer Top Gun her.
Hej. Hej. Det næste nummer, vi gerne vil spille for jer, det hedder September, og det er lavet af bandet Earth, Wind and Fire. Nummeret er lavet som en single, der blev udgivet i november den 18. 1978. Og en sjov fact er, at vi spiller i september, og vores jubilæum ligger i september. Men her kommer den, September.
Det næste nummer er heldigvis, desværre Tronekorpsets sidste nummer, og det hedder Kor og March. Ja, Kor og March, det er jo så skrevet af vores dejlige trommeinstruktør, Anders, eller manden med hatten, som man også kan kalde ham. Og den er, ja, de fik den udleveret på Kårebakkeskolen, og det er der navnet kommer fra, Kor March. Nå, jamen, det næste nummer, vi gerne vil spille, det er et nummer, der hedder Innuendo. Og det er skrevet af Queen, og det var deres første single fra albumet af samme navn, Innuendo. Og selve albumet, det blev udgivet meget kort tid før Freddie døde. Ja, Innuendo her, den er primært inspireret af Freddie Mercurys sygdom. Han havde jo AIDS, og så er den også inspireret af hans Freddie Mercurys søgen efter meningen på livet. Den er skrevet af Freddie Mercury og så trommeslageren Roger Taylor. Og det vi skal spille her, den er komponeret og arrangeret af Kenneth Weber. Så ja, der kommer Innuendo.
Hej. Sådan. Ja, så nu vil vi gerne lige vise vores superhold frem. Det er de mindste på, eller i Garden hedder det, og de har simpelthen øvet sig sindssygt meget og sindssygt lang tid på det her, vi vil vise nu. Ja,
De plejer at være lidt større, men der var nogen, der ikke kunne i dag, så vi har Karoline med, og Anna, Sigge og Agnes. Så vi håber, I vil klappe rigtig meget af dem, for det første gang, de skal vise deres dans for nogen. I zoologisk have, når der er lukket for gæster. Vi smyger op, sniger i sig stand, som slinger slander gennem hullerne i hækken kommer vi. Vi hopper op, springer som en helt fra antilope over hegn, og vi gør det bare fordi vi er det hemmelige orkester, og spiller løs til vilde fester. I zoologisk have, når der er lukket for gæster. I truller til det slutter, vi flot, så vi slutter med sugen, vi synger mål sammen. Og det svinger op, når vi spiller, og vi synger så en tempo kommer til at sige. I det hemmelige orkester, der spiller lys til vilde fester. I zoologisk have, når der er lukket for gæster. Og i pausen står en hæs, hvor en løber en snor og spalmer lidt på det små. Men en ripper bare rapper og brænder af det her, for det er vores mad, og det står. Jeg kan se, at vi lige havde en garter, der forsvandt, men man ikke kan nå at komme tilbage. Jo, og det næste sidste nummer, vi desværre gerne vil spille, er Just a Closer Walk, eller som der står på jeres seddel, Just Walk Closer, men vi skal huske at holde afstand jo. Det er vigtigt. Det er skrevet i 1940, og det blev brugt til begravelse, og er faktisk et standard jazznummer. Og så her kommer Closer Walk. Ja, Malte har noget, jeg så ikke komme tilbage, men vi bliver nødt til at begynde alligevel.
Det kom helt bag på os. Det sidste nummer, vi vil spille, er Anchors Away. Anchors blev lavet i 1906 af T.H.A. Zimmerman. Og vi vil rent faktisk gerne have spillet den sammen med Søværnet, men de kan desværre ikke være her i dag. Men her kommer Anchors.
Vi vil gerne takke jer for, at I gad at komme her i dag og høre på os spille. Det betyder en hel del. Grundet diverse restriktioner skal vi desværre bede jer om at forlade hallen med det samme. Og endnu en gang rigtig mange gange tak for, at I gad komme. Og så må I have en fortsat god lørdag og god weekend og god næste uge. Tusind tak. Tusind tak. Bare lige lidt med. Jeg synes også, at vi lige skal give en kæmpe stor hånd til bestyrelse og nogle forældre, som har hjulpet rigtig meget med at stille op, og bestyrelsen har faktisk gjort, så vi kunne få det her stillet på benene. Så giv dem en kæmpe stor hånd. Woo!